Det her, det er mig. Jeg husker mig selv som en ret almindelig dreng. Det er Peter. Han er 6 år ældre end mig. Jeg synes, han var sej. Hvad tænkte du, hvordan var det at modtage mailsene? Selvfølgelig gør det ondt, at der bliver lidt op i det. Men ja, jeg vil meget gerne være med til at grave i det. Jeg tænker jo, at de overgreb og den relation, vi havde, at den foregik over nogle år. Det er så der, jeg er fuldstændig fortabt. Ja. Jeg kan simpelthen ikke huske rigtigt, hvornår det skete. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det varede. Kan du huske, vi har spillet? Nej. Jeg kan se, at du bliver jo berørt, når Ja, selvfølgelig gør jeg det. Selvfølgelig gør jeg det. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at slå ham, eller om jeg har vred på ham, eller ej. Men han gør så godt, han kan. Ja. Med de ord, han kan. Jo, man kan jo bare ikke ordet undskyld. Men du må gerne græde over det. Du behøver jo ikke at lukke det ned nu. Husk, jeg havde, der kom op og lavede alle de pligter, der var hos jer. På en eller anden måde har du jo nok været god til at skjule det. Altså. Hold kæft, det er stort af ham at træde ind i det her med dig. Selvom han i en fortid har været overgriber. Jeg tror, det jeg lidt tænkte lidt på, er sådan hele det der sådan... Altså, krænker jeg ham nu?